Goddag Mikkel og Frank. Vi vil gerne fortælle lidt om, hvad vi har lavet der. Jamen, vi kom jo lidt tidligere. Normalt skal vi komme kl. 9, men vi kom lidt tidligere, fordi vi havde lidt små travlt. Vi havde især vores viden, det skulle lige rettes lidt op, fordi vi fandt ud af for nogle voksne, at det ikke var godt nok og sådan noget. Og så skulle vi også rette vores Logbøger og produkt blandt andet også. Vi malede lidt i produktet, trænede med, vi lidt brune og sådan noget. Ja, fik hjælp fra Annette fra 6. Fra Annette, ja. Hun er rigtig kreativ, hun ved faktisk en masse ting. Så ja, vi fik hjælp fra hende, men ellers så gik vi i gang med vores viden. Vi skulle rette vores viden, som jeg sagde før. Vi fremlagde også for os selv i fysiklokalet og prøve at se, om det virkelig tager de der 30 minutter. Men da vi havde fremlagt, så opdagede vi, at det ikke var 30 minutter. Det ikke var 30 minutter. Så derfor fik vi ekstra travlt. Så var der nogle ting, vi skulle justere. Ja. Men nu så er vi godt med. Ja, vi har rettet det hele op, og har vi ikke sendt vores kino? Vi har sendt vores kino til Frank. Vi er færdige med vores produkt. Vi er færdige med vores viden, så vi skal bare øve og øve. Vi skal bare øve til at være klar til på mandag eller tirsdag. Vi skal være fuldstændig klar. Men vi føler selv, vi er klar. Vi føler, vi er klar. Var det alt, Fise? Det var alt. Er det mere at sige? Tror jeg. Ja, tak for